Det var billigt. Altså for 200 kroner kan jeg også smadre den. Ja. Skal vi smadre den? Nej. Jeg køber en ny til. Og Nu har jeg sat temmelig lang tid på til hver spørgsmål, men jeg er ret sikker på, at jeg bare... Nej, det er ud af endnu. Jeg ved fandme ikke, hvad jeg skal hedde. Skud Kasper. skulle det til at skulle i den? Du har skrevet i den. Nej, jeg ved det ikke. Jeg tænkte mig på, skal jeg hedde Pedersen eller Kirsten? Nu er det til, at jeg bare skal holde mig til kørt. Ja, MF, det kan jeg kun være en. Nej, jeg tror også, det er dig, som også må holde til grisen eller noget. Er det? Så er det ikke. Det er bakker. 13. Nej, 12 mere. Du kan se, om jeg aldrig får flere. Ja, John, det kan kun være... Det kan jeg kun være Lolland. Det er Klåstrup, han er jo også. Klåstrup. Hvad er Klåstrup? Ja, det prøver Henrik. Ja, hvis du har haft med den, skal der fedt på dagen. 13. Vi er der. Det er godt. Nej. NBS, den pokker det. Liv, nu er det her. Thomas. Nej, hvad fanden Det er mig. Så fik vi det der. Er vi der? Hvad er mig? Det er ikke godt. Ja, vi kører. Vi kører. Fuck de der. Michael, flyt dit hoved. Ja, den anden vej. Ja, også dig, Michael. Ja, Ja, der er 2 meter. Hov. Hov. Jeg tror, jeg var forkert. Det havde jeg også forventet. Hedder alle bare Jonas, eller hvad? Nej. Jeg gælder. Jeg gælder også bare. Jeg tror, man bare på et gæt. Hey, min udfordring skal jeg også have. Jeg troede, det var noget. Alle har svaret videre. Nej. Satans. Hvad svarede du, Mads? Ja, bygge. Nå, det gjorde jeg sjovt nok også. Simon, det er en idiot. Hvad er det for en kære? Ja, vi kan sidde ikke sådan en Helt det er til, at man skal stå og finde det. Ja, det er lang tid. Fuck, hvor jeg finder det, og så skal jeg ikke. Ja, det er ikke noget. Han er forkert. Nej. Nej, det er orden. Jeg var ude. Altså, det skal I vide, drenge. Ja, det er ikke Hvad fik jeg ryge på? Det skal I faktisk vide. Jeg får ikke vide. Man kan godt købe vide. Jeg kommer altså til. Ja, det kan jeg. Det er Tyskland. Men er der ikke to smag? Er der ikke to smag nok? Nej. Livmor, du. Nej, hvor er det? Det går også lidt på. Nej, jeg synes bare selv, at der stod der til. Ja, hvad siger du der, Mads? Du er god. Hvad siger du? Okay. Jeg er byggesov, den er Ja, gerne. det er ro. Jeg vil gerne have en byggesov, den kan jeg. Jeg er oppe på fjerdeplads nu. Må jeg købe den? Ja. Afkøbet til græssyn. Ej, hvor er Jeg det snakker så meget om, men her skal I prøve at tage imod. Jeg tror, det er lydbøv. Ja. Jeg mener, det vil svare rigtigt, mand. Prøver at svare. Ej, for helvede, nej, jeg stod mig det. Det var havre. Nej. Jo, det var kraftigt. Yes, så er det selv forkert. Jeg tænkte først over det, efter jeg havde trykket. Det er garanteret havregryn.
Hvor hvide? Det Det kan sgu da også godt bruge sådan ting. Fuld hus. Så er det. Imponerende. er det hvide der? Hvorfor er det hvide? Ja, det er havre. Altså, jeg er trykket solstil. Hvem tror jeg ved? Nej. Jeg tror, jeg gætter på den der. Nej, jeg har bygget på den der. Nå. Satans. Jeg er ikke. Er det ikke, jeg ved? Nej, det var ikke så rigtigt. Nå. Når vi har havre, så... Hvorfor fanden, du har så mange rigtige træk? Simon, du kører bare med klasse, mig. Jeg ved jeg ikke, jeg tror det er ro. Nå, vi gør det. Det går. Er det ikke det, jeg ved? Jeg tror, er det ikke totalt? Det er en mix. Jeg er lige bag Jonas El. Hvad er det nu, ikke? Hvad er det, der er spørgsmål? Så er det... Nå, helvede. Nu trykker jeg bare Noget lort, mand. Spil den med, Jonas. Hvad? Så er jeg kæft, jeg er langt bagud igen. Så er det hvide. Tror du lige ved? Nej. Jeg har gjort. Havre. Jeg burde bare skyde en gang med. Ja. En billig russerhavn. Og det skal være med bly. Ja. Spil den. Hvor fanden skal jeg vide, hvor? Nu skal I tage jer sammen. Ja, havn. Desværre. Ups. Jeg satte så. Jeg satte sig. Helt Op. ikke. Nej. Må jeg bare kage på nu, mand? Hvordan kan man være så dum? Hvorfor? Hvordan kan jeg være dummere end Kasper? Hallo, jeg tager også forkert. Så man er nok nødt til at flere, hvis du lige er dum. Hvor er det ved, det der? Det lyder. Der bliver det ved. Ved Kasper, hvor? for fanden, jeg sagde til dig, at det var ved. Ja, jeg sagde til dig, at det var forkert, det du laver. Nu må det være sådan noget havre. Hvad er det for en her? Nej. Jeg tror, det Jeg svarer forkert igen. Ja, det gjorde jeg. Jeg kom til at trykke. Jeg skulle trykke havre. Ja, det skulle du. Ja. Simon. Så, sidste Jeg har spørgsmål. nu lært. Ja, Det er ikke en skid. Ja, det er garanteret. mange ord. Den der Jeg kan garanteret ikke meget. Okay, jeg trykker bare. Nej, så er det nu, der fylder det hele. Jeg kan kende forskel på. Nej, Simon, gå væk med dig. Så lad det være. Simon er 2 gange Jonas, men 3 gange. ja, 3 gange Jonas. ja, det kan jeg også se. Det var Jonas den anden. Men det vi lige skal samle op på nu her, ikke, det er jo også, at det er ikke så vigtigt at vinde sådan en kaput her. Ikke? Det der er det vigtige, det er, at I ligesom føler, at I har fået lidt mere styr på det her over. Ja,